Velkommen til. I dag bliver det et anderledes video. Vi skal se på tre forskellige maps, jeg har lavet, som jeg bruger til at varme op, inden jeg skal spille turneringer. Vi har et edit map, et free build map, og så har vi et 1v1 map, hvor du kan spille mod dine venner eller andre, du kender. Lad os egentlig bare komme i gang og ind på det første map, som er et edit map. Og her har vi så mappet. Man kan tage nogle våben og edit med, hvis det er det, man har lyst til. Det plejer jeg selv at gøre. Så her der har vi et warm-up course, og her der har vi edit course. Der har vi her ved nummer 1, der er det væg, man editer hele vejen igennem. Og ved nummer 2, der har vi, der er det ramper. Man starter sådan stille og roligt ud med at edit. Og så nummer 3, det er begge to, så det vil sige, det er vægge og det er ramper, man så kan edit. Når man så er nede for enden, så løber man op, og så er man færdig med den. 4'eren, det er double edits, så det er floor, og så er det cone. Og sådan er det også hele vejen igennem. Der kommer ligesom mere og mere på, for hver gang man godt taler om. Så har vi 5'eren, det er igen double edits, men så kommer der et floor og en væg, man skal edit. Og 6'eren, det er ligesom før, men der kommer lige en rampe med. Og det er ikke de nemmeste edits at lave, hvis man ikke er så god til at edit. Men jo mere man træner sine edits, jo nemmere bliver det. Og 7'eren, den er lidt anderledes end de andre. Der skal man nemlig reset først, og så skal man edit. Så har vi 8'eren, som er den sidste. Det er væg, man skal reset. Syveren og otteren, den er sådan lidt mere, hvis man har lyst til at træne med reset, og så edit. Og så kommer vi til edit-mappet. Man kan starte timeren her, hvis man har lyst til at se, hvor hurtigt man kan gøre det. Det vil jeg ikke selv gøre lige nu, fordi nu skal jeg bare lige sådan vise jer det sådan, så I ved, hvad I skal gøre de forskellige steder. Man starter her. Starter ud med nogle double edits. Efter dem kommer der nogle væg. Og der bestemmer man selv, hvordan man editer. Og skal man edit nedad. Kommer der nogle cone hop, hvor man så skal gribe sig selv med et floor, så man ikke lander ned i boksen under en. Kommer der nogle ramper og væg. Så er der nogle cones, man skal edit for at komme op. Lidt flere væg. Der er det sådan en zigzag, så det er sådan forskellige vinkler. Og her der skal man vende rampen, og så edit væggen. Og her der er det reset. Og hvis man er svært ved det, kan man bare tage væggen foran en, i stedet for at skal reset alle sammen. Kommer der nogle flere væg. Her der skal man droppe ned. Der er fall damage på. Så ja, man skal passe lidt på. Og her der er det tunneling. Man bestemmer selv, om man laver den, eller man laver en anden slags. Det er egentlig, ja, op til en selv. Kommer der triple edits. Floor, cone og væg. Dem skal jeg selv have øvet mig mere på. Så er der nogle væg, hvor vi skal reset. Så er der cone hops til venstre, i stedet for højre. Kommer der floor cone, og så med den der rampe der. Jeg skal lige sige, at jeg slet ikke spillet det. Det er det første, jeg laver i Fortnite. Så hvis min edit ser lidt mærkelig ud, så er det derfor. Kommer nogle væg, vi skal reset, hvor vi så skal tage rampen bagefter. Skal vi edit nedad. Og så er det igen dem her, hvor man skal reset. Og hvis man er svært ved det, kan man bare nøjes med at reset den. Hvad hedder det?
den forreste. Her der skal man edit væggen og så konen. Så her der kommer der nogle flere. Triple edit. Og her der er det det samme, som vi lige har gjort, der er det bare, at man skal reset væggen, før man gør det. Og så skal vi edit ned. Og så er der væg, vi skal reset. Og ned igen. Og hvis man står her, hvor jeg gør, så når man kommer ned her, så vil man ramme timeren, og så vil den så stop. Så ja, det er det første map, og lad os komme videre til det næste map, som er et free build map. Og ja, det er egentlig bare et galaxy map, og igen, man kan tage nogle våben, hvis man har lyst til at ja, bygge, imens man har våben, og så kan man egentlig bare gå i gang med free build. Og der er det helt op til en selv, hvad man bygger. Det er bare, ja, byg hvad du lige føler for. Og der er ikke fall damage på. Så når man falder ned, så dør man ikke. Og så kan man, ja, bygge videre. Og herinde der øver jeg blandt andet high ground retakes, og jeg øver tunneling, og ja, hvis jeg ser nye måde man kan gøre det på, så går jeg også ind i freebuild, og så bare øver det, og øver det, og øver det. Og lad os komme videre til det næste map, det er et 1v1 map. Og ja, man spawner her, så kan man gå hen og tage våben, og der har jeg alle våben, og hvis der kommer nye våben ind, så vil jeg også opdatere mappet. Og her der bliver man så enig om, hvilke våben man kører, om man tager en grå tag eller guld tag. Guld pump eller grå pump. Og det samme med AR og burst. Om man vil tage med eller uden SMG. Og herover der har vi healing. Jeg plejer som regel at tage minis og sådan pump. Plejer at tage blå pump. Men ellers så tager jeg også guld og lilla pump. Og AR der plejer jeg at tage en blå AR. Så mit loadout det er oftest blå pump, så er det AR og minis. Og en gang imellem, der er det så sådan her. Man kan tage begge to med. Og kan man for eksempel sige, at vi spiller med bandage bazooka, fordi man kan skyde 5 gange, og så healer den en, og så skal den alligevel lade. Men ja, det aftaler man dem, man skal spille imod. Så hvis vi går op, den ene går op her, og den anden går op derovre. Og så rammer man de her checkpoints her, og det er her, man spawner, når man er færdig med sin fight. Og er det ligesom sådan et slags stadion, så kan, hvis man er flere end på mappet, kan de sidde og vente, eller stå i kø. Tager man egentlig en build fight. Og lad os så sige, at jeg lige ved et uheld kommer til, hov, jeg falder ud over. Så dør jeg. Der er fall damage på. Og så når man respawner, så spawner man så på den plade, man ramte, inden man gik i gang. Og det jeg som regel plejer at gøre efter at have spillet alle maps, det er at gå ind i games, hvor man kommer mod andre online spillere. For ligesom at bruge de ting, man nu har øvet, om det så er et high ground retake, en bestemt måde peak på eller et eller andet. Så går jeg ind og øver det der. Og om aftenen eller senere på dagen, der plejer jeg at slutte af med at spille customs. Så ja, det var mine 3 maps. Jeg håber, I vil bruge dem, og hvis ikke I vil, så er det også helt i orden. Hvis I har nogle idéer til andre maps, jeg kan lave, eller hvis jeg skal lave et nyt map, et sværere, et nemmere. Hvis I har nogle spørgsmål til dem, så kan I skrive dem ned i kommentarfeltet. I kan også skrive dem til mig over Snapchat. Eller kom forbi min Twitch stream. Jeg streamer stort set hver dag. Og jeg er gået tilbage til at streame på dansk igen. Jeg streamede engelsk en periode, men nu streamer jeg dansk igen. Så hvis I har nogle spørgsmål, så kom ind til min Twitch. Og så vil jeg sige tak, fordi I så med. Og held og lykke, når I skal ind og prøve dem. Vi ses i næste video.